Junker, han er blevet over her den 14. august. Jeg har gået på en tydeligt kurser med ham, og går og venter at komme op til testen nu her, for at komme videre. Og så i mellemtiden, der havde vi foråret, der gik vi til spor. Det var Junker meget dygtig til, og har rigtig god oplevelse for os begge to. Ja. Ja, prøv at hente en tur med mig. Prøver vi. Jo, tak. Slipper jeg Joker, og så viser du ham sækken, og så kaster vi frem og tilbage. Ja, så kaster vi. Kom her, Joker. Kom her, jeg er rigtig. Ja, du er flink. Kom her, min. Må jeg ikke få den? Er det en tændhænder? Morgen. Vi prøver det igen. En gang til. Vi gør det sådan. Bare kast, bare kast, bare kast. Hvad er fundet? Hvad er fundet? Joker! Smid dig to gange! Ja, tak. Super. Må jeg få sækken igen? Den sæk. Junker, kan du ikke mere? Junker, vi har mere underholdning til dig. Ja, vi går over til jer.
snor. Det var fint. Nu må vi hellere...